What the fuck? Wait, stand still. Who's this? Oh my god. Me. What? Oh, live now. Je m'en suis. Ah, jeg er fra 64, og så næste 72, så det er faktisk lidt værre, så det er faktisk ikke helt så langsomt. Faktisk relativt hurtigt. I'm the base guard again. Jeg blev skudt. Nej, vel. Det er bare...